Vi vil nu prøve at tegne os igennem den situation, hvor vi har en hvid kugle, vi vil skyde ned på den her bande, så den rammer her punktet E, og så fortsætter videre over til den næste bande, rammer den og rammer herop, for så forhåbentlig at ramme den røde kugle. Og spørgsmålet er, hvornår eller hvilken vinkel skal vi rent faktisk skyde ned på E, hvilket svarer til, at vi siger, at vi egentlig flytter med E. På den måde så får vi ændret vinklen fra hvid ned til E, og det vil så også give anledning til, at den ændrer vinklen ud her, fordi vi har en antagelse om, at indgangsvinklen, det vil sige den vinkel, der er mellem banden og så den hvide kugles bane, det vil sige den her vinkel her, som vi lige kan måle. Kan vi måle ved at klikke på de her tre, der udgør vinklen. Så vi har altså en vinkel på lige omkring 30 grader. Vi flytter ned sådan der, hedder vinkel alfa. At den indgangsvinkel, der vil udgangsvinklen være den samme, det vil sige den vinkel, der ryger ud her og over i den her bande her, den vil også være på de her 30,18 grader. Og tilsvarende selvfølgelig herover over på den tredje bande, og tilsvarende på den tredje bande over, så den rammer den røde kugle. Så hele øvelsen går egentlig ud på at få flyttet det her punkt på banden, hvor den hvide kugle først skal ramme, for så at være sikker på, at vi rammer den røde kugle herover. Og nu har vi jo målt indgangsvinklen. Vi skal nu have fundet ud af, hvordan vi kan få lavet en linje, der går ud, som svarer til lige præcis indgangsvinklen. Og her har vi et værktøj, der hedder vinkel med en given størrelse. Og det vi gør, det er, at vi markerer endepunktet herhenne, og så punktet her. Og så får vi den her linje her, det vil så være basislinjen. Og så vil vi gerne rotere den med uret. Og den størrelse, vi gerne vil rotere den med, det er lige præcis den vinkel alfa, som vi målte til at være 27,29 grader her. Så vi trykker OK, hvis ellers vi kan få lov til at få skrevet vinkel alfa. Sådan der. Og bum, så har vi vinklen ud her, vi har et målepunkt her. Så nu tegner vi en halvlinje fra vores punkt E, og så op igennem linjen A. Og det vi kan så få, det er, at vi nu får konstrueret et skæringspunkt mellem banden og vores linje her. Punktet G her. Og det vi kan se, det er, at alt efter hvordan vi ændrer indgangsvinklen, det vil sige, at vi får ændret vores sigtepunkt E, så vil vores G, det vil ændre sig, det vil flytte på vores anden bande. Så det er teknikken. Nu kan vi så begynde at måle hele vejen rundt her, måle vinklen her, afsætte et linjestykke tilsvarende ud, så får vi tegnet den hvide kugles bane videre frem mellem de næste to bander, og sidste ende herover. Så det vil jeg lige gøre, det behøver I ikke at se igen til det. Så nu har jeg faktisk fået lavet mine tre skud, eller mit skud, og set hvor den hvide kugles bane, den bevæger sig hen på de tre bander, og som vi kan se, så med den nuværende vinkel, når jeg sigter der, jamen så rammer jeg altså forbi. Så rammer jeg altså ikke den røde kugle, så jeg er nødt til at justere mit sigtepunkt. Jeg fik lige lavet noget rod, så derfor så er det jo heldigt, at man kan stoppe optagelsen. Det jeg var ved at sige, det var, at jeg skal nødt til at ændre mit sigtepunkt, så jeg skal sigte lidt højere op. Og bupsi, så kan vi se, hvis vi rammer der ved de lige omkring de 30 grader, så rammer vi faktisk vores røde bal. Og så kan vi jo se, hvor godt vi kan justere den til rent faktisk, om vi skal ramme den røde bal lige midt i, eller om vi skal ramme den på den ene side eller den anden side.
Nu er den røde, det er jo en kugle, den kan vi jo flytte rundt med fuldstændig som vi vil. Så vi kan jo prøve at flytte den herned, nærmest ned bag den hvide, og så se, hvordan skal vi nu sigte, for at vores kugle rammer. Så skal vi ramme den noget mere, den første bande, noget mere direkte på. Hvis jeg kan få den justeret ordentligt. Så kan vi se, så er vi ved at være der med nogle omkring 35-36 grader. 35,5 grader. Den anden vinkel, det var kun omkring 6 grader mindre. Det var omkring 29 grader. Det svarer altså til, at vi kom herhen, hvor pilen er cirka nu, for at skulle ramme den før. Så man kan godt forestille sig, at de faktisk skal være ret skarpe, de der kære billiardspillere, til at ramme præcist, fordi det er altså nogle forholdsvis små vinkler, de skal justere, for at de rammer præcis der, de vil. Det der nu er tanken, det er, at I skal have lov til at rode lidt med det. Prøv at placere den røde bal forskellige steder rundt, og så se, hvad der skal til, for at I rent faktisk kan ramme den røde bal ved at ramme de tre forskellige bander. Der vil måske være nogle steder, hvor I slet ikke vil kunne ramme den ved hjælp af at ramme på lige præcis de her tre bander. Jamen så må I jo skyde, så må I jo sigte efter den her bande herover. Hvis I skal til at vente om, så skal I have lagt nogle nye punkter på. Eller eventuelt så, der skal bare være minimum 3 bander, så man kunne jo også forestille sig, at den rent faktisk vil gå i mål efter yderligere at ramme 2 bander. Det vil sige, at den så kom herned, og så vil komme herover, og så gik hen og ramte den hvide. Så der er jo basis for en videre undersøgelse, og det vil jeg lade være op til jer.